Nu bliver det jo for evigt, jo. For evigt, ja. Ja. Vi skal også have noget, vi står og skal. Det kan jeg love dig for, du kan. Hvad har du, siger du? Kun en billig sandblæser. Der er bare en dåse åbne. Jamen, du kan ikke få en bajer ud. 2 stil. Der er noget topmad. Er der en, der kommer i også? Nej, de røg. Hvor gang i det? Skift til noget. Er det noget, man skal en gang imellem? Det er jo en V56. Claus. Det er næsten ordentligt rød der. Hej Henrik. Hej Henrik. Smid du lige Nå, så kommer han op der. Så står der småsal, pålægges der gebyr på 250 kroner. Nej! Og den tråd, den koster 100 kroner. Så jeg kom afsted med 15 kilo tråd og dyser og... Flot med flyrblik. Gik Henrik nu bare? Han kravler lige lidt. Det er mig en stor glæde at præsentere her. Eddie for... Jeg skal ikke præsenteres, alle kender mig. Vi er jo samlet, fordi herr Anders, der lige står heroppe og lige træder lidt frem, Anders. Det var ham, der vandt kvalderten. Og den får vi lige Henrik til at trække ud nu lige om et øjeblik, når Henrik nu ellers lige... Så, ja, men man kan vide, hvorfor det så, Anders, nu er tiden kommet. Må jeg se? Ja, nu får du se. det må Det er sådan, det skal se ud, jo. Det er ikke meget galt der. Jamen, der er tro og love og sådan noget. Helt. Der er 3 betingelser for at overtage den. Læser, mens I er ude at køre, eller hvad? Det er noget med en ekstra hostel nede ved havnen. Det er bare så læse, mens I er ude at køre, eller hvad? Ja. Altså, klubben? Prøv lige at komme herind, du skal nemlig lige slå under på. Han fik godt 200 kroner. Det er lige helt regnmærks på balance. Det er sådan prototyper at gå hjem. Og det vil sige, at hvis en stemmeliste er, så kan du ikke få det stemme. Hvor er vi henne nu, Lars? Jamen, vi står heroppe på landsolaten, som ja, du kan se derovre, hvis du kigger derovre. Han er der så ikke lige i øjeblikket, fordi han blev træt i armen. Så nu er de skruet ham ned her, så er de vel, tror jeg, lagt armen på hylden for et stykke tid. Så bliver han jo signet op jo. Hvad han kom i et lille bag og et eller andet får noget manikyr efter alle de år, han har stået der. Men det virker lidt tomt hernede på pladsen. Selvom der jo er det her fine billede af ham derovre, men det er jo ikke det samme jo. Så han har stået der lige siden jeg flyttede her til byen i 61. Så det er lidt sjovere for ham tilbage på et tidspunkt. Det er spækket med volde. Det er jord transporteret af bønder udefra. Og Pjæste og Brejning og Vejle. Og folk de skulle have jord med ind i byen, når de kom. Det er mange år. Det var jo helt tilbage. Det er før du flyttede til byen. Ja, det er det faktisk. Okay, Mester. Hvad har du at køre på derhjemme? Derhjemme der har jeg Maxi, jeg har noget med græs, og sådan en af de der sorte får hjemme i garagen, der er sådan en skole. Så der er nok at tage. Så den skal med i samlingen, den her? Ja, det skal den i hvert fald. Det er der ingen tvivl om. Det skal være, at den får plads op på værelset. Det er ikke helt, det ved jeg ikke helt nu. Det koster med at lave det et eller andet mærke. Ja.
Så er han står stadig og venter på det. Så kommer han over af den på lørdag. Det skal der jo. Det er ikke det. Det er fandme fint. To bliver han ikke med. Nå, det er ikke ud den overhovedet. Det går bare blandt. Det kan man også se her jo. Nut crusher. Vi kom til at tage færge over til Mødten på Esbjerg. Han har jo lige fået en tandbæst, så blæser lige hul i stedet. Nej. Og så er synes du kigge til, hvad vi kan gøre den gamle. Det er der. Jeg synes, at vi skulle have en stor håndok. Ja, en gur. Så ligner kraft det med sådan en mommer. Du vil ikke lige hjælpe mig et øjeblik. Du vil lige holde den. Han skal nemt tisse. Jeg skal lige pisse. Okay. Hvor fik du den så? Vi skal passe på. Vi skal på når det kører de huller. Ja. Det siger jeg nu lige om øjeblik. Nu kører vi op her. Vi kører herop. Ja, nu går der nogen dernede også. Det er jo kraftigt med til at holde styr på alle de lopper der. Men når vi kører på huller, Eddie, få endelig fart ned, hold godt over til siden. Fordi i samme side som vi kommer, der kommer de over fra den anden side også. Der er på knaller og cykler og så videre. Nå, den må. Ja, og når så vi er cirka midt på broen, så springer jeg ind imellem to søjler. Hvad siger du? Har du en pukmotor med i reserve? Ja, en hel pukmotor i reserve. Nej, jeg skal have mere. Nå, ja, nej, men... Hvad skal du have, Bente? Jeg skal have en med chokolade. Og ikke andet. Jeg har godt hørt, hvor mange gange du dyttede med det horn der. Ja. Du skulle bare vide, hvor mange gange jeg dyttede på at tælle, men så var der alle mulige andre, der begyndte, så... Hjælp, så får det ikke det der. Jeg tror, Den der er jo sådan noget, vi selv har prøvet at slå det. Den går i selv. Jeg kan ikke fange hul den. Jeg synes